Hej alle sammen, velkommen til. Lige nu der går jeg på Sjælland i en by, der hedder Hareskov, sammen med ham her. Hej Robert. What's up? Det vi laver lige nu, det er, at vi skal lige ind i Rema 1000, og så skal vi have nogle, noget at drikke til i aften, hvor vi skal hen til Oscar og lave grillaften. Det bliver skide hyggeligt, og jeg glæder mig til at være sammen med de her sådan, herlige gutter. Hvem kommer mere end os, Robert? Jeg tror måske Jonas også kommer. Og Oscar kommer selvfølgelig også. Det bliver bare hyggeligt. Vi ser på det. Så er vi nået ind i butikken. Er de væk? Jeg har ikke nogen kasser. Det er faktisk lidt forfærdeligt. Du kan godt tænke dig rullesko i størrelse 46. Jeg kan virkelig godt tænke mig rullesko i størrelse 46. Vi var lige inde i Rema 1000, men situationen er den, at Robert og jeg, vi er meget broke begge to. Det vil sige, at vi ikke har nogen penge rigtigt. Så vi kunne ikke få billige bajer nok til, at vi gad at handle hos dem. Nej, fordi de havde ikke flere billige bajer. Lige nu skal vi ned til S-toget, og skal vi det? Jo. Jeg er ikke styr på transporten her. Jeg følger bare efter Robert. Hvad laver du vi? Så der laver en timelapse. Så kom vi ud af toget, og lige nu der er vi på vej ind i Netto for at prøve at se, om vi kan finde det, vi skulle have. Så det er lige der. Lige nu der står vi nede ved Nørreport station. Og det er fucked up, hvis man snakker højt, fordi at alle kigger og sådan noget. Så vi skal hjem til Oscar nu. Der går et tog mod Helsingør om 5 minutter, eller sådan. 1 minut. 1 minut. Toget kommer lige nu. Mener du det? Ja. Skal vi derop? Ja. Kom nu, du er nødt til at give en hånd med. Hvad hvis det ikke er her? Hvad så? Der fik jeg også noget. Hej, Gulle. Vlogception! Vlogception! Wow! Hey, drenge. Hvad med grillmad? Så er vi kommet hjem til Oscar, og lige nu der skal vi starte op i grillen, for at vi kan få noget mega frøden mad. Hvad gør vi med? Du så fucking griner nu. Hvad gør vi med maden? Hvad fuck gør vi med maden egentlig? Vi har jo købt en masse grillmad. For helvede, Oscar. Hvad seriøst, hvad gør vi med maden? Jeg ved det ikke nu. Vi må lige prøve at undersøge det. Not new on. Ja, okay. Kan du for helvede? Har du købt grillmad eller har du ikke købt grillmad? Jeg har ikke købt grillmad. Lad os gøre det. Skal vi gå i faktor? Vi skal købe grillmad. Det er Jones. Er der nogen der skal gå i faktor så? I kan gå i faktor. Jeg gider fandme ikke med i faktor. Skal vi gå i faktor? Jeg tror vi har salat eller noget. Ej, slap af og tænd den på den røde knap nu. Kom nu, Oscar. Okay, gør det. Ikke gå i panik. Det vil ikke stå, vi ikke går i panik, drenge. Okay, det er meget. Vil du med ned og hente grillmad? Jeg er røvsulten, B. Vi skal lige se noget grineren her. Nej, det er min lillebror. Ja, men du kæft. Du har ikke nogen bror. Jeg så godt din livestream, ikke? Der sagde du selv, at du ikke havde nogen søster. Okay, jeg ved det! Du sagde det selv, du er så kilde! Ikke så dumt. Skal så vi skulle få handlet noget dejligt godt mad ind. Er du tilfreds, Robert? Det må vi se, når vi tager det op derhjemme, så vi får alt med. Jeg tror, vi har smadret det hele godt og grundigt hernede i de her poser. Nå, men vi glæder os i hvert fald til at grille og komme hjem til de andre hoveder igen. Det bliver bare hyggeligt. Ja, velkommen til Kulles udkøkken. I dag der skal vi lave god frøden grillmad. Og hvem ved, om katten skal med på grillen. Du har det på en fingre,
Nej, men prøv det, mand. Så har vi i fællesskab fået kreeret denne lækre ret. All the single ladies. Burger. Det ser vildt god lige her. Jeg glæder mig til at smide en guacamole. Det gør jeg også. Og bacon. Jeg skal fandme også have meget bacon. Mine damer og herrer, jeg er lige blevet pranket for sindssygt. Og selvfølgelig så kan man fucking ikke være sammen med de her mennesker, uden at man bliver fuldstændig voldtaget eller andet sindssygt pis. Så kan I se pranken igen på Oscars kanal. Vil I sige farvel til vloggen? Vi ses, vlog! Det var hyggeligt! Tak fordi I så med! Vi ses! Husk at like og subscribe til Oscar! Ja, det er ved at være sent, og jeg tror, jeg skal til at give en afslutning på den her video. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den, så altid like dernede. Nu vil jeg gerne og hygge lidt med de andre. Vi ses derude. Hej hej.